Hej til YouTube. Lennart her. Det er med en stor glæde at kunne oplyse til jer, at jeg har fået ny ride. Og det er simpelthen tak til YouTube, fordi jeg har fået den her køretøj her. Og det er simpelthen så fed. Så jeg tager hatten af for jer. Det gør jeg ikke. Men tak for det. Skal vi ud og se den.